Mit navn det er Jakob Køhler, og jeg er indehaver af Dan Bolig Vejle. Min hverdag her hos Dan Bolig Vejle er rigtig meget ude hos kunderne. Jeg nyder at kan sidde til en kaffesnak og skal tale om strategien for folks hussalg, men nyder lige så meget, når jeg er med rundt med køber for at finde lige præcis deres nye drømmebolig. Det bedste det er uden tvivl følelsen af, at når vi har kæmpet for at finde den helt rigtige ejendom til en kunde, og det lander, og man bare kan mærke, at det var lige præcis det, de havde gået og søgt i en længere periode. Men derudover så er der heller ikke noget bedre, end når vi løber det i mål for at være sælgers mand, og det lykkes til prisen inden for en overskuelig periode. Den følelse, man giver sælger der er ikke noget bedre i vores fag som ejendomsmægler. Men når jeg ikke er her på kontoret eller ude hos kunderne, så er jeg ofte at finde her i Vejle Padel Center. Eller også så er jeg at finde her på Vejle Stadion, hvor jeg nyder at komme om søndagen og se fodbold sammen med mine drenge. Men udover al sporten, når jeg ikke er på arbejde, så elsker jeg, ligesom alle andre vejlenser, vores natur her i byen. Om det er i skoven, eller det er her ved stranden, så elsker jeg at nyde weekenderne med familien her ved Tirsbæk. Hvis min kone hun skulle beskrive mig med 3 ord, så var det tidsoptimist, dedikeret og altid ærlig. Og det er også de 3 ord, som jeg lever højt på i hverdagen her i butikken. Vi ses derude.